Mens vinden hviskede som en hemmelighed ved den gamle trætørs dørtrin, stirrede Torbjørn på det gulnede papir i sin hånd. Håndskriften var fyldt med linjer, som bar vægten af mange år. At skrive de sidste sætninger i en afsked, der endnu ikke var begyndt, var den tungeste byrde i et menneskes liv. Den kolde nordenvind trængte ind gennem vinduet, og Torbjørns hænder rystede. Konvolutten i hans hånd var som en dolk i hjertet efter 10 års tavshed. Ingeborg, hviskede han, og navnet, der ramte væggene i rummet, lød som en melodi, der kun levede videre i minderne. Hun var kvinden, han havde trodset Skandinaviens hårde vintre med, den han havde delt ungdommens drømme med. Nu var der kun en kold gravsten og et faldefærdigt hus tilbage. Men Torbjørn havde lovet sig selv, at så længe han levede, ville han aldrig glemme hendes smil, hendes duft, hendes berøring. Og en dag ville han fortælle sit barnebarn denne historie. I stuen boblede en gammel tækkedel stille. Udenfor dalede snefnuggene som hvide fjer fra himlen, og Torbjørn tog en dyb indånding. Der var ting, han måtte sige til sit barnebarn. Det var tid til at bryde tavsheden. Med lukkede øjne lod han pennen røre papiret, og minderne knirkede døren på klem. Kære Ingrid, begyndte han at skrive. Jeg ved, at det vil være tungt for dig at læse dette brev. Men vid, at disse ord er et ekko af et løfte, jeg har båret i mit hjerte. Din bedstemor, da hun lukkede øjnene den vintermorgen, så hun på mig og sagde, glem ikke, Torbjørn. Skriv kærlighedens spor i dit hjerte. En dag skal du fortælle vores historie til vores barnebarn. Og det gør jeg nu. For dette brev tilhører ikke kun hende, men også dig. Hans hænder rystede, mens han skrev, og blækket efterlod fine revner i papiret. Han løftede blikket og så ud på den gamle fyr foran vinduet. Under det træ havde de givet hinanden et løfte i deres ungdom. Vi vil være sammen for evigt, havde Ingeborg sagt med et håbefuldt glimt i øjnene, som nordlyset selv. Men livet havde en måde at lade ting stå uafsluttede. Et fotografi gled ud fra den brune notesbog og landede på gulvet. Midt i det snedækkede landskab vinkede en kvinde med lyst hår og et smil, der lyste op. Torbjørn tog billedet op og strøg det blidt. Du er stadigvæk her, hviskede han. Du har ikke forladt mig. Tårerne faldt på brevet og begyndte at udviske ordene. Den gamle brændeovn knitrede i stilheden. Torbjørn satte pennen til papiret igen og fortsatte. Hver vinter med Ingeborg lærte mig, at selv kulden kunne varme os. Hendes latter kunne tø selv de frosne søer op. Nu er hun væk, men minderne lever stadig i væggene. Måske er det derfor, jeg må fortælle dig denne historie. For kærlighed stopper ikke, når vi mister nogen, men lever videre, når vi husker dem. Pludselig gik døren op med et knirk. Ingrid trådte ind, og duften af friskbagt brød fra posen i hendes hånd fyldte rummet. Bedstefar, har du det godt? Spurgte hun bekymret. Torbjørn tørrede øjnene og sendte hende et varmt smil. Kom, min pige, sagde han. Sæt dig ved siden af mig. Jeg har en historie. Jeg må fortælle dig. Han lagde Ingeborgs notesbog, det gulnede fotografi og brevet på bordet. Væggene i rummet bar på gamle hemmeligheder. Minder, der havde været tavse i årevis, skulle nu finde genklang i Ingrids øjne. Dette er også din historie, sagde Torbjørn. Det løfte, vi gav hinanden, er nu i dine hænder. For kærlighed bliver til et brev, som rejser fra generation til generation. Den lange skandinaviske nat var begyndt. Nordlyset var endnu ikke synligt, men der var et håb i Torbjørns øjne. For dette brev var meget mere end en afsked. Det var et løfte skrevet ind i kærlighedens evige kredsløb. Vinteraftenerne var altid lange, men for Torbjørn var denne nat anderledes end alle de andre.
For kædens led af hemmeligheder i hans hjerte begyndte at løsne sig, og gamle kapitler blev åbnet igen. Ingrid bemærkede rystelserne i sin morfars hænder og vidste med det samme, at noget ikke var, som det skulle være. Brevet på bordet virkede lige så værdifuldt som et gammelt smykkeskrin efterladt af hendes mor. Morfar, hvad står der i det brev? Spurgte hun forsigtigt og kiggede ham ind i hans ansigt, hvor dybe rynker fortalte om mange års liv. Torbjørn rettede på sine briller og nikkede langsomt. Der er et helt liv i det, min pige, hviskede han. Et løfte mellem din mormor og mig. Et ord. At give et løfte kan nogle gange være tungere end alt andet. Da de gav hinanden det løfte, havde de set hinanden i øjnene på en sneklædt norsk kyst, hånd i hånd imod vinden. Nu levede det øjeblik videre mellem linjerne i brevet. Torbjørn tog det i hånden og begyndte at læse med rystende stemme. Kære Ingrid, når du læser dette brev, ved jeg, at du vil se din mormors øjne i dine egne. For jeg lovede hende, at jeg aldrig ville glemme dig, og at jeg en dag ville fortælle dig denne historie. Nu er tiden kommet. Der er så meget, du skal vide. Vores historie er fyldt med kærlighed, smerte og håb. Ligesom nordlyset, både koldt og magisk. Ingrids øjne blev blanke. Hendes morfars hænder bar på mere end blot ord. De bar minder. Blækket i brevet var falmet, men den kærlighed og sorg, der strømmede ud fra linjerne, trodsede tiden. Torbjørn trak vejret dybt og fortsatte. Ved du hvad, Ingrid? Jeg husker dagen, hvor jeg første gang så din mormor, som var det i går. Jeg arbejdede ved havnen efter en storm. Havet var oprørt, og himlen dækket af en grå dis. Og så kom hun. Hun bar en blå frakke. Hendes hår dansede i vinden. Hun så på mig og smilede. Og i det øjeblik var det, som om stormen forsvandt, og kun hun stod tilbage. Han viste sin barnebarn et gammelt fotografi. Ingeborgs unge ansigt strålede med det velkendte smil, og hendes øjne havde samme farve som det nordlige hav. Ved du, sagde Torbjørn, det smil var mit skjold. Hver gang jeg faldt, løftede det smil mig op igen. Ingrid kiggede på billedet med tårer i øjnene. Morfar, hvorfor gør det stadig så ondt? Spurgte hun med en lav stemme. Torbjørn sukkede tungt. Fordi kærlighed ikke kun består af smukke øjeblikke, sagde han. Nogle gange er at miste den, man elsker, også en del af kærligheden. Og nogle gange knuser det hjerte, man har givet sit løfte med. Uret i stuen tikkede sagte. Tiden føltes tung som en grav. Torbjørn sænkede hovedet og kiggede ud på sneen uden for vinduet. Da hun forsvandt, sagde han sagte, selv stjernerne mistede deres glans. Men jeg havde givet hende et løfte, Ingrid, at jeg ville holde minderne i live. Og nu giver jeg det løfte videre til dig. Ingrid lukkede øjnene. Hun havde aldrig mødt sin mormor, men nu følte hun hende. Det var som om hun selv gik gennem den snestorm, som om hun sejlede midt på det store hav. Torbjørns stemme lød igen som et urværk. Den efterårsmorgen tog vi til søen sammen. Bladene var gyldne, men hendes øjne var stadig grønne som foråret. Hun så på mig og sagde, lov mig, Torbjørn, uanset hvor livet fører os hen, så vil du huske mig. Og jeg lovede det. Nu er tiden kommet. Den historie, jeg skal fortælle dig, er ikke kun min. Den er også din skæbne. Ingrid tog en dyb indånding. Morfar, fortæl mig det. Hvad var det løfte? Hvorfor blev alle disse breve skrevet? Torbjørn lukkede øjnene og sænkede hovedet, fordi hun den efterår fandt ud af, at hun var syg. Jeg nåede aldrig at tage afsked med hende, Ingrid. Jeg levede videre med hendes minde. Og nu fortæller jeg dig det, fordi jeg aldrig fik taget den afsked. Et øjebliks stilhed fyldte rummet.
Kun lyden fra brændeovnens knitren og vindens hvisken udenfor kunne høres. Torbjørn foldede brevet, holdt det tæt og rakte det til Ingrid. Det her er hendes brev, sagde han. Jeg skrev det, men det er med hendes stemme. Det er din ret at læse det. For kærlighed lever ikke kun i ord, men i hjertet. Og jeg ønsker, at hendes stemme skal genlyde i dit. Ingrid tog forsigtigt imod brevet med rystende hænder. Duften af det gamle papir føltes som hendes mormors parfume. Hun lukkede øjnene og holdt det mod hjertet. Og i det øjeblik føltes stuen som en verden, hvor Ingeborgs latter engang havde levet. Torbjørn bøjede hovedet med en lettelse, som om han endelig havde lettet den tungeste byrde i sit liv. Ved du, sagde han med en sidste vejrtrækning, at love noget er nogle gange et afskedsbrev, men nogle gange er det også en historie om at begynde forfra. Udenfor faldt sneen stille. Den lange nat i nord omsluttede de to hjerter som en gammel hemmelighed, og Torbjørn følte sig klar. Klar til at åbne sit livs dyreste skat for sit barnebarn. Natten var fyldt med snefnu, der stille dalede ned på husets gamle tag. Mens Torbjørn så på brevet i sit barnebarns hænder, gled årtiers byrde langsomt af hans skuldre. Ingrid holdt papiret mellem sine hænder, mens tårerne løb ned af hendes kinder. Skrøbeligheden i hendes morfars stemme kunne mærkes i hver eneste linje af brevet. I det øjeblik var hun ikke bare et barnebarn. Hun var vidne til et gammelt løfte, til kærlighed og tab. Morfar, hvad følte du, da du skrev det her til mig? Spurgte hun med skælvende blid stemme. Torbjørn forblev tavs et øjeblik, kun lyden af brændeovnens knitren hørtes. Så løftede han hovedet let. Hans øjne var fyldt med tårer. Ingrid, sagde han, nogle ord bliver forsejlet inde i ens hjerte. Da jeg skrev det her brev, blev den forsejling brudt. Og i det øjeblik strømmede Ingeborgs smil frem. Det var, som om hun var her igen. Som om hun så ned på mig fra himlen. Ingrids hjerte sank. Morfar, hvad skete der dengang? Hvorfor så megen smerte? Torbjørn sænkede hovedet og gned sine gamle hænder. Fordi, sagde han langsomt, den efterårsmorgen fik jeg aldrig mulighed for at sige farvel. Lægerne tog Ingeborg med til hospitalet. Jeg arbejdede i havnen den dag. Da jeg kom hjem, var det hele forbi. Hun havde kun efterladt en seddel. Glem ikke dit løfte. Ingrid lukkede øjnene og forsøgte at forestille sig sin mormors smil. Så åbnede hun brevet og begyndte at læse højt. Kære Ingrid, mine hænder ryster, mens jeg skriver dette brev. For hvert eneste ord brænder mit hjerte, og alligevel binder det mig til livet. Årene med din mormor lærte mig, hvad kærlighed betyder. Hendes fravær lærte mig, at kærlighed er stærk. Ikke kun i sin tilstedeværelse, men også i sit fravær. Livet er nogle gange som en banegård. Nogle passagerer stiger af, andre stiger på. Men en rejse slutter aldrig helt. For kærlighed efterlader spor. Følg disse spor, min pige. Og en dag, når nogen beder dig om at love noget, så mærk vægten af det løfte i dit hjerte. For et løfte kan nogle gange redde ens sjæl. Tårerne faldt ned på brevet. Ingrid lukkede det med rystende hænder og vendte sig mod Torbjørn. Morfar, du har været så ensom, sagde hun. Hendes stemme var så blød og skrøbelig, at alle de mure, Torbjørn havde bygget op i årevis, styrtede sammen med ét slag. Torbjørn rakte ud og tog hendes hænder. Nej, sagde han, jeg har aldrig været alene. For hendes smil, det løfte, har aldrig forladt dette hus, disse hænder. Og nu hvor du er her, det viser mig, at jeg aldrig har været alene. Hans øjne var våde. De sad tavse sammen et øjeblik. Udenfor kastede vinden snefnug mod ruden. Lyden fra brændeovnen var som en bro mellem fortid og nutid.
Torbjørn tog en gammel medaljon frem fra lommen. Den var af sølv med et fint indgraveret skib. Denne, sagde han, var vores første gave til hinanden. Vi købte den i havnen, hvor vi mødtes første gang. Jeg vil give den til dig, Ingrid, for det skib bærer vores kærlighed. Og nu vil du tegne dets kurs. Ingrid vejede medaljonen i hænderne og tørrede tårerne væk. Morfar, den er meget værdifuld, sagde hun med dæmpet stemme. Torbjørn smilede. Det værdifulde er ikke medaljonen, men historien bag den. Vi husker med vores hjerter, Ingrid, og jeg giver dig mit hjerte. Jeg holdt din mormors sidste ord. Nu vil du en dag fortælle det til dit eget barnebarn. For kærlighed lever i breve, i historier, og mest af alt i ord. Ingrid bøjede hovedet og greb brevet, medaljonen og sin morfars hænder. Jeg lover dig, morfar, sagde hun. Jeg vil aldrig glemme denne historie, denne kærlighed og dette løfte. Og en dag vil jeg fortælle det videre til mit eget barnebarn. Torbjørns øjne lyste som nordlysene, og han trak vejret dybt. Nu er byrden i mit indre blevet lettere, sagde han. For kærlighed er ikke bare et ord. Det er som en flod, der strømmer fra generation til generation. Og jeg er lykkelig for at kunne dele den med dig. Udenfor malede sneen natten hvid, og en fred sænkede sig over rummet. Brændeovnens varme fyldte de gamle vægge med håb, mens Torbjørn lukkede øjnene. Bag hans øjenlåg dukkede Ingeborgs smil frem, som om hun var kommet for at tage imod ham. Og i det øjeblik følte Torbjørn ikke en afsked, men en ny begyndelse. For nogle gange er et brev ikke bare et stykke papir. Det er genklangen af livets mest dyrebare ord. Og kærlighed vokser lige så meget i stilhed som i ord. Den nat blev et løfte holdt, både med en afsked og med begyndelsen på en ny historie, en ny